Hej og velkommen til folkesurf.com. I dag der skal vi lure lidt på Subwheels, som er en lille vogn, der er nem at sætte på dit board, så du kan rulle dit bræt ned, hvis du har lidt længere en god afstand med boardet. Og normalt så viser vi det jo i en anden rækkefølge, men det skal vi ikke i dag. Der tager vi det fra ende til start, kan man sige. Ikke? Godt med noget kaffe. Subwheels de sidder på med en elastik her, der sidder i spænd på finnen, så de sidder godt og stramt her. Når man skal afmontere, så er det bare at rykke stroppen her på den her måde. Gummistrop med forskellige huller, passer til forskellige boards, om de er lidt bredere osv. For eksempel raceboards. Sådan ser det ud. Subwheels. Mega cool. Har du en bil, der er pakket med gear og så videre, så er det super nemt at tage splitterne ud her. Sæt dem i igen. Så har man altså en nem pakke her, super flat, kan være overalt inde i en bil osv. De tåler saltvand, de tåler sand, de tåler masse sol, og de er punkterfri. Det er altså massiv dæk. Perfekt. Subwheels.com på folkesurf.com. Ha' en god dag.